Velkommen tilbage til spænderihallerne i Vejle og Allan Christoffersen, som er vores næste oplægsholder. Allan vil meget gerne til, så jeg vil ikke tage mere af hans taletid. Værsgo. Yes. Jamen, halløj. Som nogle af jer kender mig måske allerede. Jeg har været her et par år efterhånden. Jeg er spilarkivar tidligere hos Det Kongelige Bibliotek, og jeg gør mig mest i dansk spilhistorie og den slags. Jeg laver en hel masse ting i forhold til bevaring, men det er det danske, der ligesom har været relevant, og det er også det, vi skal snakke om i dag. Mere specifikt, så skal vi snakke om MMO'er. Og det var sådan set bare for at begrænse på en eller anden måde, hvor meget spilhistorie vi kan nå ind over på det her tidsrum. Så før man snakker om MMO'er, der må man jo lige snakke MUDs. Og MUDs står for Multi-User Dungeon, og er ligesom det precursoren til MMO-RPGs. Ideen her i et mod er, at du har en tekstbaseret verden, som du sidder og skriver, ligesom Trud snakkede om lige før. Som regel uden grafik, selvom der er begyndt at dukke nogen op hen ad vejen. Og det første af arten er fra 1978, og det er ikke dansk. Men der var også et dansk MMO, og det endte med at være et rimelig indflydelsesrig, så det skal vi nok snakke om. Et dansk mod, og det er det såkaldte Dikumod. Dikumod blev lanceret i 1991 og var online frem til 92, hvilket jo ikke er skide lang tid for et online spil at være i gang. Kildekoden blev allerede udgivet i 1990, så det var lavet af en lille gruppe studerende på Datalogisk Institut på KU. Og det var simpelthen fordi, at de allerede havde spillet en række andre af de her multi-user dungeons, inspireret af Sorg og andre teksteventyr, men hvor man ligesom flere personer kunne connecte til en samlet server, og så ligesom spille med hinanden i den her tekstbaserede verden. Og de var lidt irriterede over, hvor besværligt det var at sætte op, og det ligesom ikke levede op til de ting, som de følte, de selv kunne lave af spillet. Så de bestemte sig for at lave deres eget mod, som kom til at hedde Digo Mod, fordi det var, hvor den ligesom var baseret. De udnyttede af, at de kunne bruge universitetets forbindelse, så man ikke lige pludselig skulle arbejde med et hjemmenetværk. Ja, det viste sig at være en enormt stor succes i den forstand, at deres kodebase var nem at sætte op for folk. Meget ofte af de her, hvor de her spil lavet af folk, der programmerede som hobby, det var det her også, men det vil sige, at de var lavet til, at man kunne videreudvikle på dem løbende, hvor Dikumod i stedet for var optimeret og lavet sådan, så at det var nemt at sætte op for hvem som helst. Og det havde så effekten, at Dikumod blev en eller anden form for de facto standard for mods fremover, og blev en af de mest indflydelsesrige multi-user rollespil i det hele taget, i en grad, hvor vi faktisk ender med det er citeret direkte af EverQuest, en af de sådan, første rigtig store succesfulde MMO's, så, som inspiration både i, hvordan man kører combat og roller og alt muligt andet, som ligesom kommer fra det her tekstbaserede spil. EverQuest selvfølgelig, som nogen måske ved, var den primære inspiration til World of Warcraft. Så det synes jeg faktisk godt, vi kan tage ansvaret for og æren for. Op i løbet af 90'erne, der sker der nogle andre ting. En af tingene, det er, at der er en håndfuld danskere, der tager til USA, efter de har slået og med at få udgivet spil i Danmark, og havde en lidt uheldig oplevelse, hvor de endte med ikke rigtig at blive betalt. Og det er for en af de her danskere, Julian Jensen, eller Lefage, som han gik som på det tidspunkt. Han er var en del af den danske demoscene, det vil sige, at han sad og crackede spil for hobbyens skyld, og var en rimelig dygtig programmør med et kæmpestort ego. Og han er så heldig, da nogle af de her danskere, der har været en del af det her firma, og havde brændt nallerne, tilfældigt er til sådan en demokonkurrence i udlandet, der dukker der en amerikansk producer op fra Discovery, der siger, hey,
det spil, I lige har fremvist starten af, det ser super fedt ud. Vil I ikke komme og arbejde for mig i USA og gøre spillet færdigt der? Og der tager de alle sammen afsted, og det er... Julian ender med at være en af dem. Det viser sig, at han lovede måske også lige meget nok ham fra Discovery her. Så Julian tager til en anden convention for ligesom at se, hvad man nederst kan, når man nu er i USA. Og der støder han på en af stifterne af Bethesda. Bethesda kender I måske fra Skyrim og Fallout og sådan noget i dag. På det tidspunkt, der bestod Bethesda af 4 mennesker, så han var nummer 5. Og det vil sige, at til at starte med laver de nogle rimelig kedelige hockeyspil, som de vist nok tjener okay på, og det fører til, at Julian kan pitche sit eget spil, som ender med at være det her røde spil, det første Elder Scrolls-spil, som han så er hovedprogrammør og spildesigner på. Til at starte med regnede de faktisk ikke med, at de kunne få de kunne få interessen for et computerrollespil op til rent faktisk at sælge noget, så det startede ideen, at det skulle være sådan et gladiator-kampspil, og det heldigvis fik de det flyttet hen på noget andet rimelig hurtigt, og Elder Scrolls Arena kom ud, og en rimelig pæn succes. Det er den pæneste succes, de har haft ind til det punkt. Så de fortsætter, og jeg kan se, at titlen er dækket på men der så Elder Scrolls Daggerfall. Og Daggerfall er en kæmpe succes og er et kæmpe stort rollespil til computer. Det er alt sammen single player, det her. Men det sætter Bethesda on the map, så at sige, og Bethesda ender med at fortsætte med at lave Elder Scrolls-spil meget, meget længe herefter, simpelthen fordi de tjener så skide godt. Og Julian fortsætter med at være primær designer på et spil efter det her. Problemet var, at han var primær designer på Daggerfall, og Daggerfall var så stort et spil, at han simpelthen ender med at få et breakdown af den crunch-tid, der ligesom har været på udviklingen af det. Så han stopper hos Bethesda efter der, men hans influence fortsætter, og de sidste par år, han var der, der havde han skubbet meget på, at de skulle lave et multiplayer-spil, og der går altså desværre en del år, når han ikke er der til at presse på, før det rent faktisk sker, men for et par år siden, der kom Elder Scrolls Online. Så den kan vi også godt tage ansvaret for. Herhjemme, Der er internettet jo så småt begyndt at komme frem, 1996-ish, og det betyder, at chatrum begynder at blive en kæmpestor ting, og der er så et par folk, der tænker, at hvis vi nu kombinerer det med sådan små avatarer, man placerer rundt i sådan et værelse, så kan folk unlocke tøj og alt sådan noget, så kan vi ligesom holde folk på platformen, og det ender faktisk også med at gå okay. På det her tidspunkt, det er før hele microtransaction-tingen rigtig slår igennem, og er noget, man tænker er en måde at tjene penge på, så i stedet for, så unlocker man moneter for hver time, man bruger online. Og det er selvfølgelig lidt halvdyrt, når man har dialet op internet, og det går over telefonregningen. Men ikke desto mindre, højhuset kører stadigvæk, nu hedder det næste stationen, men det fortsætter, og det er relativt pænt for et spil fra 1997. Jeg tror, jeg hopper lynhurtigt hen over det her, men i 2000 er der faktisk et andet dansk rollespil, der kører online, hvor ideen er, at man ligesom tager ture sammen med alle de andre, der også sidder og spiller samtidig. Det er udviklet af to gutter i Søborg, og det er jo meget hyggeligt. 2001, der lanceres første rigtige danske online pigespil, så at sige. Det hed Bitch-spillet dengang, og ideen var ligesom, at stifteren af studiet, Camilla, tænkte, at vi kan ikke rigtig komme uden om al den mobning og kalde hinanden bitches og så noget. Det er bare pigekultur, men hvad nu, hvis vi embracer det og så ligesom laver en platform baseret på interaktion, sådan chat og unlock tøj og dress up og alt sådan noget. Og PowerBib bliver en betydelig succes. De tal, de selv gav, sagde, at halvdelen af alle teenagepiger i Danmark på det tidspunkt havde en konto. Jeg ved ikke, hvor meget jeg tror på de tal, men det er fandme pæne tal, hvis det er.
Det ender selvfølgelig på DR's hjemmeside på Skum-platformen, og køres af et firma, der hedder Shockwave, der ligesom står for tingene bag scenen. Hvilket så fører til, at et par år senere, der lancerer Skum en Hundeparken, som også er sådan et chatspil, men på et lidt mere basalt niveau, hvor man ikke er bange for at komme til at udelukke drengene også. Og Hundeparken bliver lavet i samarbejde med flere andre nationale tv-stationer fra rundt omkring i Norden, og kører faktisk rigtig pænt i mange år, indtil at Skum lukker, og de må finde et andet hjem til det. Men måske meget overraskende, så fortsatte det faktisk med at køre bagefter, fordi et par udviklerne opkøbte rettigheden til det, så de kunne køre det som hobbyprojekt ved siden af. Noget andet, der sker lige omkring det her tidspunkt, det er, at folk begynder at få telefoner, mobiltelefoner, og det vil sige, at der ikke går ret lang tid, før der er nogle danskere, der tænker, så skal vi fandme have MMOs til de mobiltelefoner. Og jeg ved ikke, om I kan huske at have sådan en gammel Nokia, særligt de første af dem, der kunne begynde at gå på internettet via VAP. Jeg havde ikke råd til, at jeg kunne ikke overtale mine forældre til, at jeg skulle have internet på telefonen. Men hvis man var hurtigt tidlig ude, så kunne man spille Era of Eidolon. Selvfølgelig kunne de telefoner ikke klare et helt MMO. Så det, man gjorde i stedet for, det er, at man simpelthen lancerede spillet i små bidder. Så vi har overworld-sekvenser, og så er der et arena-minispil, hvor man kan PvP imod andre. Og så er der questlines, som har hver sit underspil, og så havde man en samlet bruger, som man ligesom loggede på med. Det slog desværre ikke rigtig igennem, og det gjorde det ikke, fordi at de var måske lige tidligt nok ude med det. Det er selvfølgelig dyrt at overbevise folk til, at de skal betale for VAP-internet på telefonen, og så skulle man lave en ny version af spillet til hver eneste mobiltelefon, fordi de alle sammen havde forskellige specs. Det fører til, at de pivoter hen i stedet for at prøve at kopiere Powerbabe og lave et spil rettet mod piger, der hedder Supermodel Milan. Og det bliver rimelig hurtigt til sådan en kombineret web- og mobilløsning, der hedder Go Supermodel, som til gengæld ender med at redde firmaet. Fordi hvis der er noget, folk er glade for, særligt folk, der bruger mobilerne, så er det det her med at kunne sidde og lave noget dress-up og interagere med andre folk. Og det er meget compelling, og det kørte i rigtig mange år efter og havde dedikeret en hel masse merchandising og tøj og alt sådan noget. Havde også samlekort, til hvor man kunne unlock outfits. Noget som World of Warcraft brød en del år senere. Imens de to gutter i Søborg fortsat, og de har lavet en ny version af deres spil, de havde Call of the Kings. Og det når at køre i et lille års tid, før de mister interessen. Men jeg hørte, at 2018 fik de interessen igen, og det er vist nok tilbage. De har lige nået at lave et andet sci-fi VR-spil i mellemtiden. Men good for dem. Der er Movistar Planet. Så Movistar Planet er meget ligesom de to andre pigespil, vi havde med at gøre. Undtagen at man også får mulighed for at lave de her fine film med sine karakterer i Movie Maker Dips. Jeg har fundet en af de helt gamle, som jeg selv synes er enormt compelling, særligt i forhold til en hyggelig lille historie. Business.
lommen. Jeg er ked af, at der kom desværre aldrig en opfølger til videoen, så vi ved ikke, hvordan det endte med at gå, Christoffer. Skal jeg se, sådan der. Men Movistar-planen bliver også en stor succes og fortsætter faktisk med at køre et par år, mange år efter, og eksisterer stadigvæk i en eller anden form. 2010, der er Lego Universe. Det er teknisk set ikke dansk, men det er svært, når Billund er så tæt på her, ikke lige at nævne, at det eksisterede, og eksisterede i 2 år, hvor de havde konstante tab, fordi der ikke var nok brugere. Men it did exist, og jeg mener, at det var Patrick Stewart, der gav introen i spillet, man kunne høre. Så det er selvfølgelig noget. 2014, der har vi endnu et spil rettet mod børn af den her chat-agtige. I det her tilfælde, der er det... det overtog for Go Supermodel, og det fokusen var på de endnu yngre brugere, og så er det tiltænkt en eller anden form for Babies First social media platform. Det kører også stadigvæk. Så ved Flashes død, der bliver det selvfølgelig nødvendigt at udskifte nogle af alle de spil, der kørte på Flash. Først er Movistar Planet 2, som launcher en beta på det tidspunkt. Og den er stadigvæk rimelig velbesøgt, selvom de desværre har fjernet hele Movie Maker-delen af det, og det er jo en skam. Hundeparken også lige genlaunchet, kørt videre af 2 af de originale moderatorer, og der kan man bare rende ind og spille. De har remaket hele spillet, så det ikke længere kræver Flash, og det er også meget hyggeligt. Digimod har lige fået en ny udgave efter rimelig mange år efterhånden, så det kan man også komme til at spille igen. Og hvad mere er, så er de også tilgængelighedsgjort af kildekoden, hvis man vil have lyst til at lave sin egen. Lego Universe er også tilbage som et brugerlavet open source projekt, så det kan man også launche, hvis man vil prøve at opleve det. Og det fungerer fint. De fik ordentligt købet en thumbs up fra Lego om, at de... Så det forsvinder nok ikke. Og så allersenest her, så har vi Go Supermodel også vendt tilbage. Så det går faktisk rimelig godt for de danske MMOs. Jeg ved ikke, hvor meget af det, der har at gøre med folk, der blev lidt nostalgiske og meget indelukket her under en covid-lockdown. Men en eller anden form for relation er der nok. Og så lige afslutningsvis, så... når vi snakkede Power Babe, så har mødt jeg Camilla her den anden dag, som fortalte mig, at hun har stiftet et nyt studio for at lave et spil i stil med Power Babe, som vi ser meget frem til at se, hvordan det kommer til at foregå her. Så det var det for mit vedkommende. Jeg kan kontaktes alle mulige steder, hvis I vil snakke om dansk spilhistorie, eller har nogle præg til noget, som der er nogen, der har lavet og glemt i en... I en kælder eller på et loft eller sådan noget, og så skal vi nok sørge for, at det bliver bevaret. Det var det. Tak for det, Allan. Den næste talk er klokken 13, og det er med Kim Bak, og handler om provokation fra Øst, KGB-agent. Så vi ses til den tid.